Hej og velkommen til dagens webinar om polte i dansk griseproduktion med fodring på med fokus på fodring og opstaldning. Der er rigtig, rigtig meget nyt på det her område, og vi vil den næste halve time prøve at koge det ned til det, vi mener er relevant for dig at vide ude på staldgangen. Og sådan så er du helt opdateret om grunden til, at vi synes, det er rigtig relevant ud over den nye viden. Det er også holdbarheden på de her polte. Den mener vi godt kunne være lidt bedre. Jeg ved ikke, om du er klar over, hvor mange procent af dine polte, der når tredje læg. Når jeg sidder og kigger lidt på tallene ude på staldgangen, så synes jeg, det ligger sådan i gennemsnit omkring 75%. Det er ikke godt nok. Jeg mener helt klart, at vi burde kunne ligge på 85-90%. Og jeg bliver lidt bekræftet i det også, når jeg kigger på andelen af gylde. Hvor stor en procentdel de udgør af hele soholdet, der ligger den omkring 23% nu. Den har været støt stigende i den tid. Jeg har været dyrlæge, og jeg kan huske, at den i tidernes morgen lå nede på omkring 18-20%. Det må også være et udtryk for holdbarheden. Så er det klart, at med en stigende notering på søerne ved slagt, at så bliver det lidt udvandet for, hvornår polten har tjent sig selv hjem. Men vi kommer ikke udenom, at rekruttering det koster. Det er lige meget, om det er arbejdsplads eller om det er polte, vi snakker om. De skal også læres op. De skal også trænes, og det er klart, at et holdt polteflow, det kræver mere plads. Efter webinaret her, så er I velkomne til at stille spørgsmål til både Gitte og jeg. I kan stille spørgsmål ud i chatten. Der skulle være sådan nogle talebobler med et spørgsmålstegn, I kan trykke på. De spørgsmål, dem vil vi besvare til slut i webinaret. Men indtil da, så tak for jeres deltagelse. Og så håber jeg her, at vi i den næste halve time kan få en lærerig session sammen. Gitte, vil du ikke starte med lige at tale os igennem de nyeste anbefalinger inden for fodring? Jo, og det vil jeg, og det der er meget, meget, meget magtpålæggende at sige i starten, det er, at der er kommet noget nyt, så vi skal begynde at tænke nyt, og vi skal have tilpasset, hvordan vi får brugt den her nye viden inden. Og der er meget at sige, som vi gjorde i går, jamen vi skal gøre noget anderledes i dag, og det skal vi gøre for at komme fremad. Så det er simpelthen det, I skal åbne mindsetet lidt op med, når vi begynder at tale her, og begynder at se på muligheder frem for begrænsninger. Det store dilemma i det, vi står overfor, det er egentlig, at vi er ved at blive kvalt i vores egen succes. Den moderne genetik, grise, de kan vokse som bare pokker. Og derfor, hvis vi gik hen og fodrede en polt ad libitum, for det er, at vi starter med at have hende i karantæne, eller det at håndtere hende som polt. Hvis vi fodrede hende ad lib med en masse lysin og protein, jamen så vil hun veje 190-200 kilo op i de 31 uger, hvor vi ønsker at løbe hende, og så kun have en 12 mm rygsprik, som de her meget kødfyldte dyr, vi har. Og den så kan vi ikke få til at producere noget som helst. Det kan være, at det kan få et kul gris, så kan den heller ikke mere, så kan den ikke være farestigende, den kan ikke gå på benene. Går vi så helt ned i den anden grøft og går hen og så siger, jamen vi kan bare fodre dem restriktivt, og det er jo lidt det, vi har. De skal bare have mindre foder, og så give dem noget protein, så vi holder igen i tilvækst. Jamen det er fint nok. Så får vi et dyr, der godt kan, vi kan ramme den vægt, vi gerne vil have. Men hvis vi har gjort det igennem hele opvæksten for 30 kilo foder med restriktiv fodring og meget lysin, jamen så ender vi med at have de der 8, 9, 10 mm rygspæk, som vi ser i nogle polte, der kommer ud af poltstallen i dag. Kommer ikke i brunst. De kommer ikke i brunst, og de kan ikke malte, når de ligger inde i farestallen, så det er også no-go. Så kommer vi hen til, jamen hvad er det så, vi så har prøvet at gøre for at ramme det lidt bedre? Jamen der har vi haft ad libfodring med lavt lysin, altså sådan set underforsyne dem med næringsstoffer på tidspunkter, hvor de har et stort potentiale for vækst. Og det er ikke fordi, vi ikke kan tegne med den tegning, der altså er her, hvor der står, hvor det mangler både lidt af ørespidserne og halen. Det er faktisk fordi, vi har fået de adfærdsproblemer, når ikke de er fodret med det, de har fysiologisk har behov for. Og de polte, der er drøende ærgerligt, der er besætningsfundament fremadrettet, der har fået bits i halen eller for ørerne, der har lavet nogle infektioner, som dyrlægen jo ved en masse om, hvad det skader det ikke at give. Den typiske afgangsårsag til de her polte, det er jo benproblemer, og når vi kigger på benene, så er det infektioner, som kommer ind et eller andet sted fra. Og det kunne jo passende være både øresår og halebid, der ligger til grund for det. Så det er at der, no-go. At der er noget, der kan lægge sig ind. Fixes. Så derfor de tre røde pile, dem skal vi væk fra. Og det vi så skal komme hen, det er det, hvordan vi kan få lavet et kompromis,
i de enkelte stalle, sådan så vi rammer det perfekte på en pold på 150-165 kilo og en 13-15-16 mm rygspæk. Det er det, at vi skal hen og ramme. Og hvordan gør vi så det? Det kommer vi tilbage til. Men det helt nye er, at vi skal simpelthen gå væk fra det, der er over til højre, hvor der står, at vi har brugt én foderblanding. Det må jeg bare sige. Det hører til i historiebøgerne. Nye skikke. Fremad skal vi fodre poltene med det protein foder, som de har behov for til at give det bedste dyr ved løbning og en ordentlig holdbarhed. Det vil sige, at vi skal ind og give dem noget mere protein, så ikke de bider hale ved 30-60 kilo, så ikke de bliver frustreret oven i hovedet. Så der skal de op og have 7,7 gram lysin på det i det vægtinterval. Nu taler jeg ikke om uger, nu taler jeg om vægtinterval. Og når vi så de kommer over og har rundet de 60 kilo, så kan de godt tåle at komme ned på 6 gram lysin. Og når vi så når på den anden side af 110 kilo, de skal til, det er på det tidspunkt i deres liv, de kan begynde at lave godt med rygspæk. Det er på det tidspunkt, der skal de ned i lysin, ned på 4,0 gram, og så give dem lidt flere kilo, sådan, så der er en balance imellem energi og protein. Birgitte, hvor mange besætninger kommer vi i, der kan håndtere det der? Det fikser nu, når alle kommer i gang med at tænke på det her, så det kan blive løst. Men jeg må gå hen og sige, hvis vi ser lidt på det, så skulle det kunne lade sig gøre, hvis vi kunne have to blandinger. Og så vil jeg ikke diskutere, hvad det koster at sætte en ekstra foderstreng ind. To blandinger i karantænestallen. Ja. Og så vil jeg ikke diskutere, hvad det koster, 100.000 eller hvad. For har I 1.000 søer, så indkøber I polte for cirka 1 million om året. Så vil jeg ikke diskutere, om der skal investeres lidt for at gøre det bedst muligt. Og jeg bruger sådan en metafor ind imellem at sige, 1 million kroner, hvis vi gik ud og investerede i en traktor, en stor ny traktor eller en anden fin maskine, så ville det aldrig bruge noget lausigt smøremiddel eller brændstof til den. Så derfor, det er bare et spørgsmål om, at vi får italesat det og får gjort det operationelt, så det er det her, vi skal frem til, for når vi når til løbning, at vi har en holdbar polt. Og kan man sige, altså som man kan sige, to foderblandinger i Karins tjenestal, den er fuldstændig ufravigelig. Det er sådan, det er, hvis det skal være korrekt. Og der så skal en foderstreng ind eller ej, man kan sige, det er op til jer derude, hvor meget arbejde I gider have med det, fordi selvfølgelig kan man lave en storm P med lidt håndfodring eller lidt ekstra. Ja, det er jo så det, der går hen og sige, hvis vi taler om de mindste dyr, der kommer ind, fordi ved den vækstspredning, der er, hvor mange dyr er det, der går derinde, præcis, som der skal steppes op for 6,0 gram lysin, som vi ser her, og så op til 7,7. Jamen er det et par 100 gram sojaskrål, der skal tilføres om dagen, som de godt kan tåle at få ind og bare få en gang om dagen. Det er det, så har vi dækket dem ind, så de har noget at vokse af. Alternativet er en blanding, man kommer ind med, noget fra en fodervogn eller et eller andet, og vi er hen og giver dem, hvad det er. Det er jo det, hvordan ser det ud hos jer, hvad er muligt, hvor langt er foderladen væk, er det en anden stald, og er det nemmere kun at skal flytte sojaskrå osv. Det er det, vi skal finde ud af. Lige nu, der er det her, der er viden, det er det her, der er det perfekte. Hvordan er det så, at vi kommer til det bedste kompromis? Og det er simpelthen sådan billedligt, at jeg går hen og siger, at det er det bedste kompromis, vi kan komme med, fordi det bliver rigtig svært for nogen, fordi vi er ikke ude og lave en ny polstald, hvor vi kan sætte det hele ind. Vi har noget, vi skal have tilpasset det her, hvor vi er i dag, og det er det, men for at vi kan gøre det bedste, så skal vi forstå, hvor det er, vi skal hen. Ja. Og det er det, jeg så ligesom har gjort her med den næste slide, og så går hen og sige, at vi har en lille polt, og så ønsker vi en polt med løbning på 31 uger, og den vægt og det rygspæk. Hvordan kan vi komme derhen til på bedst mulig måde? Og det er ved at give dem de her blandinger, som der var nævnt på den forrige, med det proteinniveau, og så med sådan tilnærmet ad libitum, en 85-90% af det, de kan æde i mængde, og så i noget måltidsfodring. Og så bliver jeg sådan helt utærlig, Gitte, fordi måltidsfodring, så tænker jeg lidt gulvfodring. Altså, der går mine tanker hen, og der bliver jeg, det er der mange af jer, der har ude i karantænestallen. Og der er også mange af jer, hvor det måske bliver fodret lidt for tæt på spalterne, eller lidt for tæt på væggen, sådan så der faktisk ikke er den, det gulvareal, som der skal være tilgængeligt, når man anvender gulvfodring.
Og ja, det er lige meget, ikke, hvis poldene har det samme hul, men det er det faktisk ikke. Fordi det er ikke sjældent, når jeg kommer ind i for eksempel en løbestald, og det ved jeg, vi har nørdet i det begge to, og kigger på klovene der, blandt de helt unge dyr, så er der klovskader. Og der er rimelig store klovskader allerede der. Og er man nysgerrig på det, så kan man jo passende undersøge, om det opstår i poltestallen eller i karantænestallen. Og det er ikke sjældent, at I får lavet de skader ude i karantænestallen. Og den primære årsag til det, jamen det er pladsmangel. Det er rankampe, det er udskridninger, som opstår ved pladsmangel. Men lige inden vi går videre med klovene, så sagde du lige, der tænker du på gulvfodring. Ja. Det er fordi, du er så ung. fordi hvis vi skal gå hen og sige måltidsfodring, jamen det bedste, vi kan gøre, det er jo de gammeldags volumenkasser over en kryb, og alle dyrene bliver fodret en gang på en gang, og så er fodringen typisk været delt over to gange, og det vil være det allerbedste. Og det kan vi sige, at vi har jo også. Ja. Vi har også nogen, der hedder vådfoder. Der skal bare være plads nok. Der må ikke være kamp om det. Så det er jo sammenhæng mellem ædepladser og stiarealet. Og til det, du er hen og rører ved, det er jo siger stiareal. Altså, når vi taler om polte og areal, så er det jo ikke noget, vi skal tænke som om, at det er slagtesvin. Vi skal jo tale om, som det er polte og nogle kommende søer, der skal kunne gå på benene. Så det er jo minimum dobbelt op i arealkrav. Og det, ja, og det grunden til, at det ikke er slagsvin, men polte, det er jo netop, fordi vi ønsker stærke sener, vi ønsker stærke knogler, og vi ved, at der er en direkte sammenhæng mellem inaktivitet og dårlige sener og dårlige knogler. Så vi skal altså have lavet et miljø, der motiverer de her polte til at bevæge sig, og det gør de ikke, hvis ikke der er pladsen til det. Og så kan vi sige, at det, jeg var hen og nævne før med, at det er til med gulvfodring, og Annie også lige havde fat i, er der plads nok til dem? Og der må vi sige, at gulvfodring, det er jo på det faste gulv, ellers er det ikke særlig smart. Og der siger vi, at foder, det skal være på midten af det her faste gulv, sådan så der er ædepladser for væggen af hen mod fodret, og der er ædeplads for spalten af hen mod fodret. Og der kan det jo ikke hjælpe noget, at vi fodrer helt op i væggen, så der er ikke plads til dem. Og hvis gulvet er for smalt til det, vi gør, jamen så bliver det jo mindre areal, og hvis de yderste polte, de så sådan står og sætter fra på spalterne, så er det, vi får skaderne. Og det er det, som er rigtig noget skidt, og der har vi lige sådan et billede med, som jeg lige kan prøve at gå ind. Og lige her, hvor vi ser den, det er sådan en typisk klovskade, hvor den hvide linje er trådt fra. Det kalder vi brud på den hvide linje. Den hvide linje, det er sådan et udtryk for, at hårkapslen og selve undersiden af kloven sidder sammen som en lynlås. Og hvis den går fra hinanden i en omfang, hvor I nærmest kan få fingeren op i rillen, jamen så er det kronisk, så er skaden sket. Så gør jeg også lige selv en tjeneste, når vi snakker holdbarhed, der er at løbe de her polde igennem. I eksempelvis løbestallen, hvor de er så søde at ligge ned. Så kig på bagklovene, og så se, hvordan de ser ud. Og der har jeg faktisk haft sat fokus på det ude i en besætning, hvor vi så de her skader. De var ikke så voldsomme som dem der, men vi så, at de var kommet på grund af opstaldningen i poltestallen. Og der blev ændret på belægning og hvordan er man tildelt foder. Og det har simpelthen bevirket, at vi havde polte, der gik ud af poltestallen med ordentlige klove, og dermed har de også fået en meget bedre holdbarhed på søerne i besætningen videre frem. Ja, fordi jeg vil sige, en ting er, det er smertefuldt. Hvis I trykker på kloven, så vil solen trække den til sig eller polten. Men vi ved også fra studier, at de bakterier, som vi finder i infektionerne i knoglerne, jamen det er bakterier, som er i omgivelserne. Så de kommer ind et sted fra. Og det her, det er sådan en oplagt indgangsport. Men Gitte, du og jeg, vi har nørdet meget i både ben og klove tidligere, og det er at finde i webinaret, der hedder Besætningens stærke fundament. Det kan I finde på YouTube. Det tænker jeg var det omkring klove, så lader vi den ligge, så kan I kigge i det andet webinar, hvis I finder det spændende. Men mit bare på at sige, at det er så vigtigt, at de er henne, og de har noget, og noget plads at gå på og bevæge sig. Så det er det, vi skal virkelig sætte fokus på, og gulvet skal være i orden, og spalterne skal være i orden. Det er ikke det her lavsige rum, som vi næsten ikke kunne bruge til andet. Der skal være en poltestand. Så har vi kigget lidt på noget genetik. Ja. Fordi alt det, vi taler om, og de nye anbefalinger, det er jo for, hvad er det perfekte dyr ved løbning? Og der ved vi jo godt, at vi står jo sådan lidt og har en vej at slinger på, men vi bliver nødt til at sige, hvad er det perfekte, hvad er det, vi skal arbejde hen imod? Så skal kompromiserne nok komme hen ad vejen.
For tid tilbage, der var der egentlig lidt forskel i anbefalinger, om man kørte med Danbred eller om man kørte med TN70. Og de seneste anbefalinger, der er kommet fra Cegis, det er jo på baggrund af Danbred-dyr, hvordan de kan præstere. Så det, der ligger der i dag, det viser sig egentlig, at Danbred og TN70, de nærmer sig gevaldigt. Ja, de er blevet lidt mere enige om målsætningen. Der er fortsat forskel på, hvordan de anbefaler at fodre. Nu går vi ikke ind i Topix Nordsvin i dag, men jeg ved, at Topix lige har lavet en ny manual, hvor deres anbefalinger i forhold til lysinniveauerne ligger. Men det, vi kan gå hen og sige, at det, vi taler om her, det er på Danbreddyr af rygspæk. Det skal være på en 13-15 mm. Der siger TN70, det godt kan være lidt lavere lige ved løbning. Da vi går hen og siger vægten, så siger vi 100, det er næsten 160 til 165, siger Danbred, og TN70 siger 150 til 170 kilo, så det er meget tæt på. Og så den sidste pind, og det er meget bevidst, at det står til sidst, det er alderen. Ja. Fordi der går vi hen og siger, jamen alderen det skal være 30 til 33 uger, er det der står for Danbred, og TN70 siger 30 til 34 uger. Og lige her, der er det ved der, hvor jeg næsten har lyst til at stampe jorden. Det er lige her, at vi skal alle sammen tage en dyb indånding og lige tænke igen. Fordi når vi har talt polte indtil i dag, så er vi gået meget efter, også hvis vi laver opgørelser ude i besætningerne. Hvad uge er de løbet i? Hvor gammel var de? Det kan vi fint trække ud. For det viser jo intet om, hvad hun vejede, eller om hendes rygspæk, det var i orden til, hvad det er, hun kan præstere. Ja, fordi vi har jo kigget meget, og man kan jo godt se, at de har været bedst i anden brunst. Ja. Men man kan også godt se, at i mange besætninger, så bliver de bedre og bedre, jo ældre de bliver. Ja. Så hvorfor er det, vi ikke ønsker det? Jamen det er, fordi de ikke, ja, men det er fordi, det kan de ikke holde til. Præcis. Og så får vi en polt eller en so, der er alt for stor, som skal vedligeholdes. Det koster jo hurtigt 50 forenheder mere at vedligeholde en stor so, frem for en mindre so. Og man kan sige, at i værste tilfælde 25% af poltene, der ikke når at tjene sig selv hjem, ja. Den er dyr. Og hvis vi så igen kunne hen og sige, at alt det, hvis vi kunne løbe dem lidt før, ved vi har lavet en korrekt fodring, så kan vi egentlig løbe dem en 3-4 uger før. Jamen det er jo alle de dyr, vi egentlig sparer en måned på. Så det er også penge. Ja. Så derfor er det vigtigt, at hun skal være lavet til, så hun har vægten og rygspækket. Så må hun godt være yngre, fordi hun har jo robustheden til at kan gøre det, fordi hun har rygspækket til at malke og buttheden til at lave levende født og størrelse til at klare sig, når hun kommer ud. Så derfor kan vi godt sætte alder ned til de der omkring 30 uger, når vi skal have fat i dem. Bare hun er det andet. Nu har vi lige snakket om, at vi skal ud og investere i en ekstra foderstreng. Eller også skal vi have konsulenten ud til at rådgive os om, hvor meget topdressing vi kan give. Nu snakker du om vægt. Ja. Mener du helt seriøst, at vi skal ind og veje de her dyr? Ja. Med enkeltdyrsvægt? Ja, fordi hvis du tager og løber af, hvad hedder det, vejer hele stigen, så ved du jo ikke, hvad den enkelte vejer, og det er jo det, vi taler om. Den perfekte polt har det der ved løbning. Og hvordan, kan man ikke se, altså alderen, passer det ikke nogenlunde med vægten? Altså, ja, det hold på hjertet, at det her det er ekstra arbejde. Ja, det er ekstra arbejde. Men nu siger jeg, alle jer, der har derude, der har sohold, I ved ganske udmærket godt ved 30 kilo, der er der minimum 3 uger til forskel i alder, hvornår de vejer 30 kilo. Kunne det være anderledes for poltene? Poltene er som regel lidt anderledes. Ikke? Ja. Hvor er det ved slagsvinene? Jeg hører, hvad du siger, men jeg giver dig ikke ret. Hvor er det ved slagsvinene? Når de skal afsted ved 120 kilo, der er det jo 3-4 uger forskel. Hvor tit skal vi ind og veje dem, Gitte? Hvor lidt kan jeg nøjes med at veje? Jamen, ja, og det er lige nu, der skal vi ud og have en masse viden for at finde ud af, hvor vi er henne. Jeg vil tro, når vi kommer i gang, vi skal lige ud og have en status ude i jeres besætning. Hvordan ser det ud, hvor vi skal veje nogle stykker? Og når vi så har gjort det, og vi begynder at sige, at den foderstrategi, den passer egentlig til, så vi er godt tilfreds med vores dyr, når vi ser på det, så kan vi veje lidt. Men veje nogle stykker, Gitte. Kan jeg nøjes med at veje den største og den mindste, for eksempel? Ja, men nu, hvis du lige skifter en gang, så har jeg en besætning, som har været ude og veje dyr med samme alder. Så ved 18 uger, hvor Polte var 18 uger gammel, der var der 31 kilo til forskel i vægt. 31 kilo. Men det er sådan nogen, der havde gulvfodring, som ikke kunne finde at styre det der gulvfodring, var det ikke? Nej, det var det sådan set ikke. Det var i Langkro.
Okay, det er jo en stor spredning, Gitte. Hvad, altså, hvad tænker og du så så der? Går vi videre, og så går vi hen og siger, nu er det lige det, for, at I siger, at vi var inde og veje, og de var sat i gang. Og op i 26 uger, hvor vi står der og siger, at vi tror, at vi har gjort alting rigtigt, der var altså 40 kilo i forskel. Men hvad tænker du? Altså, hvis vi nu siger, at vi har, nu kan jeg ikke lige se, hvor mange dyr der er i den der. Men sige, at de går i samme sti, den der, der er 18 uger gamle. Altså, skal jeg have en sti, så jeg kan sortere yderligere ud, eller hvad tænker jamen, du? Jamen altså, det perfekte. Husk, at jeg bliver nødt til, jeg siger her, at mange steder går jeg hen og siger, hvad er det perfekte, så skal alle nok finde, hvad kompromiserne er. Når vi går hen og har dem, der er for små, og også hvis deres rygspæk ikke er i orden, og ting og sager, så skal de flyttes ned og have noget mere foder, og hvis de, fordi de er for små, og ikke har kiloene på sig, så skal de have noget mere foder med noget mere protein, så de kan komme op. Og det er simpelthen for at undgå de der halebid og øresår, som du talte om tidligere, blandt andet, ikke? Adfærdsproblemer på grund af fejl. Når vi så har dem i gruppen, når vi begynder at komme op på de 26 uger, der begynder at have vægten med sig, fordi vi har, kan jo simpelthen, nu samtidig med det her, det er jo lidt overskueligt skema, så har vi jo simpelthen et helt vægtskema, der viser, når polten er 18 uger, så skal den veje sådan og sådan i den optimale verden. Og det har vi derhenne. Så kan vi jo se, jamen den her, hvor langt er hun foran, når hun er ved 26 uger, hvor langt er hun foran de bedst, så er det jo egentlig meningen. Og så siger jeg så lidt billedligt tal, så skal hun rykkes frem. Og så kan det godt være, at vi ikke har en sti til at sætte hende ind i, for vi skal jo ikke blande nogen sammen, men dybest set, så skal vi have udsorteringsstier i begge ender, hvor vi kan rykke nogen tilbage på foder og have en anden blanding, og vi kan have nogen, vi rykker frem, sådan så de, hvis det var muligt, have dem hurtigere ud af karantænen. Men det er jo sådan nogle ting, vi ikke kan komme i gang med. Men når vi har flyttet dem ud af karantænen, der viser vi lidt om flodet og om lidt, så kan det godt være, at vi har nogle stier derude, så skal det være, at vi skal give altså synlige flere stier. Det er ikke bare et spørgsmål om, vi skal tage dem, der er 27 uger, og give dem altså syn. Og har du altså synbehandling ud i karantænestallen? Nej, det siger der, hvor de er tømt. Vi skal gå hen og give dem altså syn på det tidspunkt, hvor de har vægten til det. Og har været første brunst. Ja. Det er meget vigtigt. Ja. Men med det skema der, det er bare for at give jer et billede af, at der er så store variationer. Det er derfor, vi skal begynde at gøre noget anderledes og se på den der sortering, som vi har fat i. Så nu vil jeg sige, at nu har vi har to foderblandinger vedtaget i karantænen, og så har vi en tredje foderblanding, som måske eventuelt kan rykkes ind i soholdet. Vi har noget vægt, I skal til at tage højde for, og så smider vi lige den sidste brik i puslespillet ind, som vi også skal forholde jer til. Det er alderen. Her har vi forsøgt at lave et flow-skema, og det er meget besætningsafhængigt. Men hvis I lige kigger på løbningen, vi satser på, at vi kan løbe bolden i uge 31. Så forud for det ligger der for mange vedkommende noget brunstsynkronisering. Så forud for det, der skal vi lige finde den første brunst, de skal lige se en ovne. Nogle af jer har også brug for at træne dem til elektronisk sofodring i denne her periode. Nogle af jer kører noget socialisering. Så har vi karantænen. Nu har vi skrevet 8 uger her, men det kan jo være meget forskelligt. Den kan gå helt op til 12 uger. Det afhænger lidt af, hvad det er for nogle sygdomme, I skal beskytte jeres polte imod. Og så kan man så regne ud, hvor gamle er de her dyr så, når I køber dem ind. Og det her, det er nok best case. Der er også eksempler på worst case, hvor I nærmest skal have dem direkte fra solen. Så det er jo relevant at gøre sig nogle overvejelser. Jeg ser tit, at poltealderen skrider derude, når man kigger på effekt af poltealder ved første løbning. Og tit og ofte, så er det fordi, man ikke har lavet de her overvejelser om, hvordan ser ens flow-skema ud. Hvad er det egentlig, de her polte skal igennem, inden vi skal løbe dem? Og det bliver endnu vigtigere nu med de der fodringsanbefalinger, som du lige gennemgik, Gitte. Nederst så er der skitseret, hvordan det skal se ud helt optimalt. Og det er jo forudsat, at I får dem ind ved 11 uger. Hvis I får dem ind tidligere, så kan I smide en smågriseblanding oven i det her. Så snakkede vi lidt om en Storm P-løsning, og det er jo en Storm P, for det er jo ikke det, vi anbefaler. Men det med, fordi vi også godt ved, at det her det er svært at håndtere derude. Og det er måske at rykke blandingen på 4 gram lysin hen til soholdet. Det var en plausibel løsning. Så er der nogen, der snakker om flere karantænestalle. Altså, jeg vil mig indrømme, som udgangspunkt er jeg virkelig, virkelig tilfreds, hvis bare der er én karantænestal, og den ikke ligger midt inde i soholdet. Med det her PAS-reduktionsplan, som vi har gang i for tiden, så er karantænen ikke længere kun til for jeres egen skyld. Den er faktisk også til for jeres naboers skyld. Så derfor så skylder jeg selv og jeres naboer som minimum at have en karantæne. Allerhelst en, der ikke ligger i samme bygning som soholdet.
Allerhelst en, der ikke ligger på samme ejendom. Men det er de muliges kunst fra tid til anden. Det, der i hvert fald er vigtigt at huske, det er, at hvis I har flere karantænestalle, så skal de jo ikke dele luftrum og gyllekummer, sådan så vi får kørt det hele rundt. Så skal det vidderligt være helt adskilt. Har du nogle kommentarer? Jamen, det har jeg, fordi det, der er vigtigt, når vi går hen og ser på den, som vi kun får opfordret til, at vi går hen og får skitseret det polterflow, der er i en besætning. Hvornår er det, at dyrene kommer ind? Hvor mange er det? Nu er eksempler op på tavlen, at vi havde før. Den hed, at det er karantæne i 8 uger. Og der er polter i en alder fra 9 til 17 uger, når vi sætter dem ind. Og der er det jo de lukkede rum, mens ja, karantænen er, som sig ret og bør. Og når vi så skal have dem ud, så flytter vi jo en hel portion. Og umiddelbart, når vi taler om et sohold på 1000 søer, så er det cirka 80 dyr, at vi har i den der portion. Og den portion bliver så flyttet ind til en løbeafdeling, eller hvor det nu er. Og der er jo en kæmpe stor risiko for, at de dyr, de kan komme til at vise en relativt tidlig brunst. For vi vil gerne den her den første brunst, og så skal vi hen og give dem altrasyn og så videre. Men det er ikke rigtig godt, hvis de kommer til at og nå til en tredje, eller hvad hedder, tredje, fjerde brunst, inden vi skal løbe dem. Ja, man kan sige, at før i tiden, der var anbefalingen jo, at vi skulle ramme anden brunst. Det hører vi slet ikke i de nye anbefalinger. Når du så siger, at vi gider ikke have dem i tredje, fjerde brunst. Det gør vi ikke, fordi at den bliver stille, og det er nogle af dem, vi har svært ved nu. For nylig var jeg ude i en besætning, og der havde vi lidt fokus på, hvordan vi skulle håndtere polsen, når vi fik gennemgået alle de nye, og hvordan kan vi se muligheder her. Og så kommer der lidt, ja, for vi har jo nogle gamle, nogen, der står nede i løbeafdelingen, ikke vi rigtig kan få med. Og der var jeg jo nede og finde polte på 39 og 44 uger, der havde gået dernede og gemt sig. Og der tror jeg simpelthen, at den kommer, at de har vist for mange brunste, fordi de har taget de her mange dyr og flyttet i et hug. Og jamen, det er jo kun 10, vi skal bruge om ugen, men vi har jo 80. Ja. Og der er nogle af dem, de viser altså noget brunst tidligere, end det, vi skal bruge dem. Ja. Så hvis jeg rigtig skal smide en pind ind i spillet her, det er, at jeg kunne jo rigtig godt tænke mig, at vi havde 2 eller flere karantænestalle. Ja. Fordi det, jeg rigtig godt kunne tænke mig, det er, at vi havde 2 i en stald, og den ene, den er lukket, mens den hedder karantæne, som det nu er. Og så har vi så mulighed for, den der så er åbnet op, at nu kan vi tage dyrene herfra hver uge eller hver 14. dag til at komme hen. Hvad er det nu, vi skal flytte dem og finde første brunst og lave brunstsynkronisering? Så er det lige pludselig kun 20 dyr, vi skal flytte ad gangen. Nu taler jeg om det udgangspunkt. Ja, du tænker, så vi ikke får fremprovokeret brunst. Så ikke vi får fremprovokeret, men de andre, de går bare der og hygger sig. De skal jo være et sted. De skal være et sted, og de skal have plads et sted. Så der er ikke nogen nemme løsninger. Jo flere polt vi skal igennem, jo flere kvadratmeter skal vi have. Så derfor er det vigtigt, at den her med, at vi kan få håndteret den. Nå, jeg overtager den og går efter nogle take-home messages til jer. Poltene skal fodres efter anbefalingerne. Det er, som Gitte lige sagde, det er en helt ny æra. Det er nærmest et paradigmeskifte. Det er en ny måde at tænke på. Det er det, og det er vi godt klar over. Men hvis ikke vi ændrer noget, så bliver vi ved med at få de resultater, vi hele tiden har haft. Hvor der er vilje, der vej, synes jeg, du sagde. Ja. Vi bliver nødt til at have det her med i vores overvejelser. Så vil jeg sige, kig på din opstaldning af de her polte, og gå ind og kig i din løberække, og overvej, er der ikke plads nok for poltene, den motion, de har brug for. For det er vigtigt, at de bevæger sig, sådan så vi får noget styrke i både knogler og senere, hvis vi ønsker, at de her skal holde på den lange bane. Så vil jeg opfordre dig til, hvis ikke du har gjort det, så få visualiseret dit polteflow, og se, om der er nogle steder, der kan optimeres i forhold til også, hvad alder du får dem ind i, sådan, så du tager aktiv stilling til, hvad det er for en foderblanding, de får, hvornår. Vil du tage det sidste punkt, Kine? Og så det nye her, det er, at vi skal have vægten til at passe, sådan så vi kender det, vi skal hen, når vi skal løbe hende. Så det er vægten, at vi skal forholde os til i forhold til alderen. Er de foran vægtskemaet, eller er de bagefter, så vi får gjort det på det rigtige tidspunkt. Så for det er simpelthen det nye i det her, at det er vægten, at vi skal gå ind og forholde os til, og alderen skal skubbes lidt mere i baggrunden. Det var ordene herfra. Jeg ved ikke, om der har været nogen spørgsmål. Ingen spørgsmål. Jamen, tusind tak, fordi I fulgte med. I er som sagt velkommen til at kontakte os efterfølgende, hvis der skulle opstå nogle spørgsmål. Tak for i dag. Men ellers vil vi jo sige, hvis der er nogen af jer, der har nogle idéer til, hvad vi skal tage op på det her webinar, så er vi modtagelige for det. Det var jeg lige ved at glemme. Ja. Vi har faktisk en lille cliffhanger.
på den der, fordi til efteråret, hvis du har fokus på streptokokproblemer, så hold lige øje med Vækstes aktivitetskalender, fordi så kommer der lidt til jer der. Og det er det, vi vil gøre hen på det tidspunkt, hvor vi ved, der er behov for at få sat fokus på at gøre det bedst muligt til grisene i klimastallen ved at få reduceret streptokok. Så det er det næste, vi vil tage op. Men indtil da, der skal vi have styr på poltene, så vi byder op til en poltevalg. Det gør vi. Det gør vi. Ja, og indtil da. God weekend.